I dag skal vi så en ny dreng i klassen. Han hedder Gunnar. Kan du lige komme her og sige hej, Gunnar? Hej, Gunnar! Ja, Gunnar, han kommer op fra Aalborg. Sig nu hej, børn. Hej, Gunnar. Hej, Gunnar! Hej! Hvad så, Gunnar? Godmorgen, er du først på en ny dag? Hej, fars dreng! Du har glemt din lille bitte madpakke, skattebasse! Dænse, mand! Prøv at stikke madpakke, de får den skole!